Denne hingst, katalog nummer 74, Lysgårds Cosmo, ejet og oprettet af Annette Lysgaard og Torben Wallauf. Det er en middelstor hingst af god type, af passende dybde og bredde. Der er et lidt almindeligt hoved med en velansat hals. Der er en ret god skuldermanke. Og når vi siger ret god skuldermanke, så skal vi jo være opmærksom på, at den kun er 2,5 år gammel, og skuldermanken den udvikler sig. Og det er en af de ting, vi er helt sikre på, at den her den vil udvikle sig meget positivt. Der er en god overlinje, en vældig dejlig muskuløst kryds har den, der har passende fører og velstillede lemmer. Der er en god bevægelse i alle 3 gangarter, både i skridt, trav og galop. Nu prøver vi den lidt af i springningen her, og vi har i teknik givet den 7 og 8 i kapacitet. Den har fået følgende karakterer for kropsstykker: 8, 8, 7, 8. Lemmekaraktererne er 8, 8. Bevægelseskarakteren 8, 8, 8. Helhedskarakteren 8. Hvilket vil sige, at vi anbefaler, at hingsten stiller til kåring til næste år, og allerede fra næste års bedækningssæson, så kan den bedække maks 5 hopper. Tillykke med det. Og også her skal der i hvert fald siges, at det er en hingst, som er utrolig lydhør. Det må vi sige, den er meget velopdraget. Det er helt sikkert. Når en æresrunde til hingsten her, med bedækningstilladelse til 5 hopper til næste år, og publikum, I må meget gerne klappe af den.